Og så skal vi til de her aggregater, der står ved siden af mig her. Den kolde krig på spilmarkedet har nemlig raset i flere måneder, men nu bryder den ud i lys lue. I denne uge bliver den nye PlayStation nemlig lanceret i Danmark, og det betyder, at krigen mellem Xbox og PlayStation for alvor blusser op igen. Og at der ligger masser af følelser i, hvilken spillemaskine man vælger som forbruger, det viser de her billeder, der er taget, da de første PlayStations blev frigivet til fans i USA. En lang kø. Men det er ikke kun fans og spillere, der åbenbart har sukket efter nyt legetøj. Det er 7 år siden, der sidst kom en ny konsol på markedet. Også spilproducenterne hilser den nye hardware velkommen. Det er rigtig skønt, og det er noget, vi har ventet med længsel på. Man kan sige, at den nuværende generation af konsoller har været på markedet i op til 7 år. Og vi har behov for at få sådan et frisk pust i markedet. Og det er rigtig set af både Sony og Microsoft at tage forbrugerens tid og underholdning, netop smartphones og tablets, med i hele den oplevelse, man skal have på de nye konsoller. Så de snakker rigtig godt sammen med konsollerne. Og det er jo klart noget af det, som vi kan se kan bidrage med nogle helt nye oplevelser og nogle rigtig interessante ting for forbrugerne. Og så kan jeg sige velkommen til Sol Balslev. Du er kulturjournalist med god forstand på computerspil, samt meget andet. Hvad er det? Jeg sagde før, der er tale om en krig, når de her to giganter, bag de her to maskiner, sender nye spillemaskiner på markedet. Men hvad er det i grunden, der er på spil? Jamen altså, det er jo et sindssygt beløb, vi taler om her. Vi taler om et rendyrket, bestialsk kommercielt marked, hvor kampen står mellem kommercielle aktører, som hver især prøver på at gøre det her indhug i folks penge på. Og det kommer til at være afgørende for, hvordan underholdningsindustrien på sigt kommer til at udvikle sig. Så der er stadigvæk god grund til at omtale hele den her kommercielle konflikt som en krig. Så det er Sony mod Microsoft? Ja, PT. Nintendo ja. Er jo principielt set også med stadigvæk, selvom deres seneste tiltag ikke helt har virket efter hensigten. Men så det er en krig om rigtig, rigtig mange penge og spillernes gunst, kan man sige, ikke? Og kan man få nogle af proselytterne fra det ene hold over på den anden osv. Men hvad er den store forkromede forskel på de her spillemaskiner i grunden? Altså, det er jo et af paradokserne ved netop den her 8. konsolgeneration, og det er, at forskellen egentlig ikke er så forbavsende stor. Begge maskinerne er gået i retning af en mere traditionel PC-agtig opbygning. Og hvis man kigger rent hardware-mæssigt på maskinerne, er der ikke nødvendigvis den store forskel. Sonys nyeste maskine er stærkere. Det er denne her. Og det er der ikke så meget tvivl om. Men der hvor forskellen for alvor kommer til udtryk, det er de respektive målgrupper. Sony stiler benhårdt efter gamerne overalt i verden, mens Microsoft prøver på at få fat i det, der hedder casual gamers, og traditionelle medieforbrugere, det vil sige folk, der elsker tv og underholdning, og alt det traditionelle status også kan lide at spille. Så selvom maskinerne minder om hinanden, så har vi den her meget sigende forskel i de respektive målgrupper. Og så kommer der den helt store mulige joker ind på banen, som er Microsofts Kinect hardware-enhed, som principielt set har potentialet til at rumstere godt og grundigt rundt i det her marked her. Men nu er den her jo i virkeligheden, det er den nyeste model, det her er i virkeligheden lidt snyd, for det er faktisk den gamle model. Ja. Den danske model er ikke kommet af Xbox. Nej. Er ikke sludder om. Den nye model er ikke kommet til Danmark nu, det er jo det, jeg vil sige. Betyder det så, at så er de allerede bagud, så kan de allerede tabe kamp? Altså, principielt set er det jo ikke en god idé at overlade markedet eller julemarkedet til en konkurrent. Men Microsoft har noget i deres sortiment den her gang, som simpelthen er så signifikant anderledes, at det ikke nødvendigvis vil gøre nogen stor forskel. Traditionelt set har Sony haft et bedre tag i Danmark. Det er der ikke nogen tvivl om. Hvor mange har de solgt? Kan du det? Nej, det har jeg ikke. Altså på global plan, så har begge aktørerne solgt 80 millioner konsoller. Og i løbet af den foregående generation, der dominerede Microsoft helt og aldeles det amerikanske marked, mens at Sony havde føretrøjen globalt set, så det gik lige op i sidste ende. Men den her gang, der er der jo blevet solgt henholdsvis 1 million udgaver af PlayStation i løbet af de første 24 timer i USA og Canada, og omvendt 1 million udgaver af den nye Xbox på global plan. Så hvis de begyndende tal skulle være signifikante for noget som helst, så tyder det på, at Microsoft måske får kamp til stregen på det amerikanske marked, men alt kommer til at afhænge af, hvordan
Kinect-enheden kommer til at blive udfoldet. Og så jeg sidder og forestiller mig det her med dem folk, der sidder derhjemme, børn og voksne, der spiller osv. Hvad kommer det til at betyde for den måde, de spiller på så? Principielt set er der ikke nødvendigvis en stor forskel, for eksempel når vi taler søvningsmaskinen. Der er ikke nogen magisk overgang fra 3'eren til 4'eren. Altså der er en enestående godt fabrikeret ny controller-enhed. Men der hvor folk vil se en meget stor forskel, en tydelig forskel, det er ved Xbox-maskinen på grund af Kinect-integrationen. Altså man taler til maskinen, og man gestikulerer til maskinen. Og det vil ikke nødvendigvis betyde den store forskel for den måde, man spiller konkret på. Det kommer an på den måde, man udvikler spillene på. Men det kan betyde en hel del for den oplevelse, man har af, om man kommer til en ny generation. Tak, Søren. Velkommen. Tak skal du have. Og det var alt for Kulturen på News for denne gang. Vi er tilbage igen i morgen, hvor vi sender en Kulturen special. Og det gør vi fra Vollsmose i